The Danish government has chosen to cooperate with the German aggressors. And as a consequence, I will no longer take orders from Denmark. Ja, det synes jeg sgu også, du er. Om forskellige ting, ikke? Jo, altså. Passioneret. Altså, passione. Passione. Altså, vi er jo meget passionerede om vores fag, jo begge to, ikke? Ja. Og vi er jo også begge to sådan meget optaget af verden og sådan noget, tror jeg, ikke? Jo. Men du er ikke passioneret om fodbold så meget, for eksempel. Nej. Det er jeg. Altså, jeg er lidt doven. Sådan lidt generelt doven. Du maler jo alt muligt. Altså, det er jo også en passione. Men altså, er man passioneret, når man er doven? I grund og grund er jeg luddoven. Altså, i bund og grund er jeg luddoven. Er du det? Ja, jeg er doven. Og jeg elsker, når jeg kan... Har du altid været det? Ja. Jeg kan godt lide, når jeg kan trække den. Altså, det er sådan... Altså, jeg kan nogle gange regne det ud. Jeg laver et schema for, hvor langt jeg kan trække den, fordi så ved... Før du behøver at arbejde. Før, ja, så kan jeg lige... Altså, har jeg faktisk en time her mere, hvor jeg ikke behøver at lave noget. Og har du det godt med det? Ja. Det bliver sådan helt... Det bliver sådan en ting for mig. Nu skal jeg lave det, jeg skal... Det vil sige, okay, så kan jeg gå og sænke klokken 1, fordi jeg skal først op klokken 10, det vil sige, jeg kan sove 7 timer, fint, så står op. Så har jeg 2 timer her, det vil sige, jeg kan faktisk ikke lave en skid i den her time. Fedt. Ja. Det er en passion på en anden måde. Ikke? Nå ja, det er en passion for at stene. Det tror jeg sgu, jeg er. Ja, det tror jeg også, jeg. Altså, jeg står i parken og skråler, så min stemme den forsvinder med på nationalhymnen, og jeg er jo, i hvert fald når vi spiller fodbold, så er jeg eddermame og patriotisk, vil jeg sige. Ja. Men det dækker over noget andet også, jo. Det er jo... Ja, jeg er ikke nationalistisk, vil jeg sige. Der synes jeg, der er en stor forskel på de to ting, ikke? Men jeg er glad for mit land i nogle sammenhænge. Meget glad. Diplomatisk, det er sådan en, der... Ja, det er jeg måske nok. Ja, det er ikke måske mere, det ved jeg ikke, men jeg er nok rimelig... Ja, det tror jeg også, synes jeg. Diplomatisk, ikke? Og godt. Altså, diplomati handler jo sådan om at finde måder at gøre det på, ikke? Mm. Det kan jeg altid. Jeg kan altid finde en måde. Jeg kan altid... Det er sikkert også mit problem, men jeg kan altid se det fra alle mulige sider af, ikke? Og så er det lidt dårligt sager, faktisk. Så er det dårligt, ja. Det er også sådan, det er, når man... I came to this country to represent my king and a free and independent people. That is what I'm still here for. Det er jo inde i mig. Jo, jeg kan godt blive hissig. Yeah. Men sådan, det er ikke noget, jeg er, ikke, altså, jeg er ikke passioneret på den måde. Ej, altså, sådan, jeg var rå og skrig. Altså. Jeg har det også inde i mig selv meget hissigheden. Ja. Nej, det er jeg ikke. Nej. Det er jeg. Hvis jeg kommer på politibetjent, så får jeg dårlig samvittighed med det samme. Jeg har sådan noget, hvis folk fortæller mig... Den rigtige måde, hvis folk skal fortælle mig, hvordan noget skal, hvis noget skal gøres, det vil sige, at det skal jeg ikke gøre. Okay, nå, det er smart omvendt psykologi. Omvendt noget. Hvis du skal gøre sådan noget, så gør det. Så nu skal du ikke arbejde, Ulrik, så knokker du. Jeg har sådan noget autoritets... sådan noget. Modstand. Ja. Allergi. Det kan jeg slet ikke have. Altså sådan noget skrankepaveri og folk, togkonduktører, eller nogle folk, der som mener... Det kan jeg heller ikke have, men jeg accepterer det fuldstændig. Okay, selvfølgelig, så skal jeg det bare sådan. Ja, det gør jeg. Der bliver jeg vred. Det er du. Lige mand. Det er du. Er du ikke det? Ja, jeg er lige. Så altid der er et eller andet fra Italien og sådan noget, når man følger dig på Instagram og noget, ikke? Det er jo spillet så nemt med de der billeder. Man tager et billede, ikke? Og så putter man det i Photoshop, og så får man tænkt, hvor kæft, det er livet, han lever, mand. Ja. Så finder man nogle gamle feriebilleder fra 5 år siden, ikke? Så, hvis man keder sig, det er, man sidder hjemme. Spanien er nu 1902, ikke? Og folk tænker, hvor han lever.